Hej alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. I dag har jeg startet en kanal op, hvor jeg vil lave tromguide dansk, hvor jeg lærer jer at spille nogle rytmer og fills. Så jeg håber, I vil tage godt imod det. Og ja, lad os bare komme i gang. Så nu har jeg sat mig på trommerne, og så vil jeg lære jer en grundrytme. Så lad os bare komme i gang. Så det man starter med, det er hi-hat og stortrum. Ja, det er okay nemt. Og så er det alene hi-hat, og så hi-hat og lille trum. Og så med rum igen, og så forfra. Så kan jeg bare fløde. Og så hvis man er meget god, kan man gøre det hurtigere, og så lave fills af et eller andet, så det vil lyde sådan her. Så det her var min første video og afslutning, og jeg håber, I vil tage godt imod og få god inspiration, og så følge med på kanalen. Så håber jeg, vi ses i næste video. Hej hej!